Vi er tilbage, og vi er tilbage med en banger reward video, fordi som I kan se på Team of the Week, så ser det jo ganske udmærket ud, og vi har en Aubameyang hoppe, som vi jagter utrolig meget, ikke fordi jeg tror han kommer til at være sindssyg in-game som sådan, men det kunne da være meget lækkert som Arsenal-fan at få ham. Nu har jeg trods alt lige set Benfica-kampen, men udover det, så kunne det være meget lækkert. Anyways, velkommen tilbage til endnu en reward-video derude, og det her, det var altså den første video, jeg gik ind til med en anden formation første gang i nok nærmest hele FIFA 21. Jeg har spillet 4-3-2 i rigtig godt stykke tid nu, og det var altså tid til at prøve noget andet, og det resulterede altså i en flot Elite 1, 27-3. Jeg var faktisk 26-1, mindes jeg, og valgte så at choke det lidt til sidst, men det er hvad der kan ske. Men jeg spillede faktisk 4-3-1-2 i den her VL. Hvis I kan se min recap-video, så snakker jeg også lidt om det der. Og det gik faktisk rigtig fint, og jeg havde faktisk lidt en feeling for, at vi faktisk godt kunne have gået hele vejen med det. Og det var faktisk for første gang også i sådan 2 ugers tid, jeg fik lidt motivation for faktisk at fokusere på at vinde mine kampe, og ikke bare sådan kæmpe mig igennem den. De sidste 2 uger lige ud af den her seneste VL, der har det været sådan noget med, at jeg har nærmest haft 15-20 kampe om søndagen. Og det er bare ikke det rigtige signal at sende i forhold til sådan motivationsmæssigt. Så det er super at være tilbage, og super at være tilbage med nogle lækre rewards til jer. Det giver totalt 125k, det giver 2 Team of the Week pakker, og det giver 200k samt 3 spillervalg, som jeg håber selvfølgelig, vi kan ramme en Aubameyang på. Lige over en Aubameyang, jamen, så er der også en Lukaku, som man kender, som faktisk er ved at få et decent kort, for at være ærlig. Men han går for, ja, godt og vel, 100k. Stones er der selvfølgelig også. Går også for en lille chat. Jeg ved ikke, hvor meget det vil være at få ham i en player pick. Til gengæld, så vil Lorente være utrolig spændende at få som player pick. Altså overvej at indskifte ham her, som en sender med. Det kunne være vanvittigt. Og så går han også sammen for 300k nærmest. Så i forhold til Team of the Week pakkerne, så vil han heller ikke være dum overhovedet. Så har vi en Didi også, som også går for en god chat. Og Auba, jeg ved faktisk ikke, hvad han går for. Han går for en 400k. Og Martine selvfølgelig også noget på mål. Og går der også. Han er ikke disker, trods alt. Og det er trods alt det vigtigste for os. En Kunku har simpelthen fået angreb kort. What? Og Sara også med et vanvittigt kort. Okay, det kunne da være spændende nok at få ham som super sub. Hvis han altså 4 stjerner, det er han faktisk, men han har 2 stjerner refund. Så jeg ved ikke, om man kan bruge ham til noget som sådan. Hvis I er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at smide top. Jeg vil appreciate it a lot. Og så skriv en kommentar for ledet, hvilket video I vil se i fremtiden, jeg skal lave inden for noget FIFA-mæssigt. Måske snart et second kanal comeback. Who knows? Men nu skal der selvfølgelig fokus på, lad os starte med playerpicksene selvfølgelig, og så kan vi jo altid snakke om det andet, måske på et andet tidspunkt. I hvert fald smid en kommentar, god weekend til alle jer derude. Der er også nogen, der får vinterferie nu, der er nogen, der har vinterferie lige nu, og der er nogen, der får det her på fredag, så god vinterferie til alle sammen. Og lad os springe ind til playerpicksene. Første playerpick, lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget godt? Vi får simpelthen Gummis til at starte med, 3 fish rated, ja. Yeah. Ikke den bedste start, men heller ikke den værste som sådan. Så nummer 2, player pick. Kan vi få noget godt i? Nummer 2, come on. Lad os se, det bliver ikke så godt. Altså, jeg mindes, som sagt, vi plejer at være rimelig gode inden for player picks. Så far, der er det altså skuffende. Vi skulle gerne lige ramme en okay stor en. Tredje gang lykkes gang. Er det det, vi altid siger, så jeg ved ikke, hvorfor jeg siger sådan, er det ikke det, man siger? Det siger jeg hver gang. Tre gange lykkens gang. Come on, EA. Giv os noget godt. Please. Vi får Lorente. Vi får vitterligt. Sorry. Okay, jeg tager afstand fra en brillerne af. Vi får vitter den bedste player pick, jeg kunne ønske mig. Så legit. Oh my god. Wow, det er en game changer. Sådan helt så. Holy fuck. Klokken er 12 om aftenen på det tidspunkt, hvor jeg optager den her, så det er måske også lidt derfor, jeg ikke lige råber super meget. Men Lorente, det er vanvittigt. Sådan, let's fucking go. Det er vanvittigt. Igen, jeg siger det, player picks, jeg gør det altid, jeg gør det umuligt. Det er vanvittigt, det der. Han skal på en af, jeg ved ikke, skal han ind på holdet, eller, Jeg skal virkelig tænke krogen. Holdet kan vi jo lige hurtigt gå ind og kigge på nu og se, hvad man kunne lave. Problemet er lidt, jeg spiller 4-3-1-2, og han vil være en perfekt spiller på den højre center midt og skulle bruge der, som jeg faktisk bruger Renato Sanchez på lige nu, som jeg lige præcis har købt. Jeg har kun spillet prækamp hver, det er derfor, han har spillet 0 kampe. Men ja, jeg kan jo ikke rigtig fit ham ind som sådan Lorente, så skulle jeg lave sådan nogle massive ændringer på holdet. Jeg ved ikke. Åh, hvad godt, mand. Hvis I har nogle idéer derude til, om jeg kunne få Renato Sanchez ud, og få på en af mærke måder Lorente ind, så han kunne spille på 5 kemi, eller et eller andet, prøv at skrive gerne ned i kommentarfeltet. Eller hvis jeg skal have, jeg kan ikke smide Kulusevski ud, det kan jeg ikke. Hvis jeg på en eller anden måde kan få Renato Sanchez ud, eller Valverde ud, og så få Lorente ind, og han får bare 5 kemi, det er det, jeg spørger om. Skriv ned i kommentarfeltet, det vil være en kæmpe hjælp, men som I kan se, så okay, jeg også se mit hold nu når vi trods alt
er i gang. Og hvis I vil se en video omkring nogle custom tactics i forhold til den 4-3-2 jeg bruger, den er meget offensiv, men den er utrolig lækker at spille med, og jeg slog målerkort den her VL, så det siger en del. Så skriv også lige ned i kommentarfeltet, så skal jeg selvfølgelig nok lave en for jer. Vi har også Rivals Rewards, som vi ikke har fået unlocket nu. Jeg tror faktisk vi tager tradable den her uge. Jeg føler lige for tradable frem for untradable. Det er ikke gået super godt alligevel med dem, så lad os da bare tage 2 megapakke med sjældne kort, det er heller ikke helt dumt. Første pakke, come on. Jeg kan mærke lukket nu, når vi trods alt har fået. Altså, det er vanvittigt player pick. Der skal ikke være nogen, der skal tvivle i... vi får også en workout nu med det samme. Let's go. Okay, det er en inform, I guess. Argentina, er det... Nej, er det overhovedet en... ja, det var en inform. Jeg skulle også lige til at sige, er det Banega? Spiller han der nu, eller hvad? Det gør han, fandme. 85 rated. Ja. Altså, vi har ædret med mig godt luck. Der er ikke nogen, der skal tro, de bliver clickbaitet, fordi... Jeg clickbaiter aldrig. Vi får Kane? What? Okay, jamen altså, vi har heldet med os i dag. Det har vi altså, det må jeg godt nok sige. Banega, Kane, det tager vi gerne. Coutinho er der også, han går bare ikke for super meget mere. Så det er jo lidt, hvad det er. Men er god første pakke at starte ud med. Næste 35K pakke, kan vi få noget, der minder om bare den pakke, så vil jeg være... Godt og vel, tilfreds. Lad os se, vi får ikke nogen workout. Desværre. Rapport, Belgien. Lad os se, venstre midt, og det er Hazard. Jeg har lyst til at sige en dårlig version, eller dårlig Hazard, men de, lige før i virkeligheden, han ikke er den dårlige længere. Ja, sorry Real Madrid-fans, I'm so sorry. Gemmer alt i klubben, og kviksælger resten. Og så kommer vi jo ind til lidt mere af de spændende packs nu, har jeg lyst til at sige. Men vi fik trods alt en... rimelig god 35K pakke, så jeg ved ikke lige, hvad vi skal forvente her som sådan. Men lad os se, hvad 100K pakke... Det er ikke, fordi jeg har været heldig på noget tidspunkt i år med 100K packs overhovedet. Så vi får en workout. Vi får, altså, det siger en del, når jeg bliver excited over en workout. Bare få i en... det er løgn. Oh my god, vi får nemmere. Nej. What? Nej. Wow. Holy moly. Oh my what? Jeg er i chok. Nej, men det er fuldstændig sindssygt. Altså, what? Okay, ja. Det er... Hvad foregår der? Hvad får vi ellers? Vi får ikke noget ellers. Men selvfølgelig, vi får Özil også. Come on. Neymar. Oh my fucking god. Er du sindssygt? Det er det bedste polio for mig. Jeg har legit... Jeg har pakket én spiller i år, mindes jeg, for over 150K. Én spiller, og det var Cannavaro. På release-dagen på webappen. Det siger en del. Det er et halvt år siden. Nærmest. Altså, I aner ikke, hvor... Altså, fuck! I aner ikke, hvor lettet jeg er lige nu. Det er fuldstændig sindssygt. Oh my god. Ja tak. Ja tak, yay. Yeah. Finally. Jeg kunne måske godt bruge ham. Jeg ved godt, folk de har det der med first owner og alt det der. Men jeg har trods alt rimelig mange kampe på min nuværende Neymar nu, så det vil næsten være lidt synd at skifte ham ud. Ja, som I kan se, 408 kampe, 515 mål, 320, det går jeg ikke af med. Men prøv at vi fik... Oh my... Jeg kan ikke fatte det. Jeg er tom for. Prøv at se, jeg har endda glemt, hvordan man reagerer. Det siger en del om mit packlog i år. Prøv at smide kæmpe langt for det. Det var fuldstændig sindssygt, det der. Lad os springe ind til næste 100K pakke. Videoen skal da ikke blive for lang, men... Oh my god, jeg glæder mig til at se jeres reaktion nede i kommentarfeltet. Det bliver vildt. Ikke nogen workout. I don't give a shit. Okay, I don't give a shit. Vi får Portugal venstre midt, og vi får Benfica. Vi får Rafa, er det sikkert. Vi har lige spillet, eller Arsenal har lige spillet mod Benfica, så det vidste jeg godt. Holy mål. Jamen, altså, ja, jeg tænker, at de fleste er derude, I forstår. Nå, lad os springe ind til Team of the Week-pakkerne. Vi har fået legit det bedste player pick muligt, og... Jeg vil også nærmest sige, det bedste guldkort i spillet, som sådan. I hvert fald til pengene. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Nå. Team of the Week-pakke. Lad os springe ind til det. Jeg har ikke nogen forventninger, men vi kan vel kun overraskes positivt. For en workout, så det jo gør altid spændingen bedre. Og vi får Banega, simpelthen. Prøv, hvis carbonfladen kommer frem, så bliver det rigtig spændende. Men ellers så Banega her... Ja, det kunne være bedre, men lad os se, hvad der ellers ligger i pakken. Ligger der noget lækkert, eller gør der ikke? Der ligger ikke som sådan noget. Sidste pakke, inden vi slutter den her fuldstændig vanvittige reward-video af. Jeg var sådan venstre ring umuligt, sådan umuligt med Brasilien, men det skete, og vi er glade, og vi slutter af med sidste pakke, og det er en workout. Vi slutter af med en workout. Come on, EA. Lad os lige slutte godt af. Come on.
Uruguay, det er... Hvad fanden er det? Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg tror, det var Godin, jeg ved ikke, hvorfor. Jeg skulle også til at sige Suarez, det giver heller ikke rigtig nogen med. Anyways, prøv at høre, vi er også fucking ligeglade. Sorry for at bande så meget, men det, vi er virkelig ligeglade med den her pakke. Og vi får faktisk også en 84 rated mere og 82 rated. Ja, det er fint. De rører bare alle sammen på transferlisten. Well, tak fordi I gør os med på den her reward-video. Det var fantastisk. Vi elsker EA. Har jeg nogensinde glemt at sige det til jer? Ej, jeg elsker ikke EA. Fuck EA egentlig. Anyways, tak fordi I gad os med. Kæmpe fornøjelse. Husk at smide kæmpe like på den her reward-video. Det var fuldstændig sindssygt. Husk, jeg streamer ved at komme ind på Twitch. Der er linket i beskrivelsen. Gå ind og smid follow derinde. Glæd mig til at se jeres reaktion nede i kommentarfeltet. Det skal blive meget spændende. Og så ses vi selvfølgelig til næste video. Hej.